Tusind tak. Tusind tak. Og det var fantastisk. Velkommen. Det er målet for i aften, der inspirerer jer. Velkommen til vores allesammens elskede Bodil Jørgensen, Årets Aktivist. Jeg glæder mig hver morgen til solen står op, fordi det er sådan et mirakel, at solen orker at stå op. Det er den allerstørste optimist af os alle. En kæmpe stor hånd til Gustav. Og jeg vil sige, at jeg har sgu oplevet rigtig, rigtig meget, men jeg tror bare, livet handler om, jo mere du giver til verden, jo mere får man tilbage. Til vinderen af Årets Optimist 2019 i kategorien erhverv, Johan Bidov. Er nogen af jer, der nogen, der har set en kineser, når de spiser piratas første gang? Det er satme optimistisk, alt andet lige. Bliver så enig med mig selv om. Æresprisen, som jeg siger, vi skal op på den helt store klinge. Giv en kæmpe stor hånd til linje 3. Tusind tak. Alle, der er drømknusere, luk røven. Kulturprinsen Peter Ulbæk. Så klæd på, gode venner. Der er ikke mange af os glade sjæle i landet, men de skal sætme. De skal ikke få lov til at få overtaget surmulerne. Vinderen af Årets Optimist i kategorien Børn og Unge er generalsekretæren for Børneulykkesfonden. 3, 2, 1! Hold optimismen i livet! Giv en stor hånd til Michael Manneke. Så jeg er lidt rørt nu, så jeg bliver nødt til at sige tak. Men jeg snakker bedre dansk end Ståle Solbakken. Applaus til Marie Holm Laursen. Og i ordet optimisme, der ligger for mig ordet gå på mod